Komm, stell mich schein. Willkommen zu Diddles Bams Video. Willkommen zu. Var her faktisk siden i går fredag, og vi har lavet det hele, vi har øvet danse, vi har haft en lille gennemgang med bandet, og i morgen, søndag, der har vi gennemspilning. Kan du fortælle mig, hvor du sover hen? Det kan jeg godt. Meget gerne fortælle jer, hvor jeg sover. Det er jo sådan, normalt på øvigen, i hvert fald dengang jeg startede, der sov alle på den der ungdomsskole, vi er på, men det kunne også sove her nærmest, men kom lige og se her. Det er nemlig her, os girls sover. Og det er her, jeg sover med Olga, som er der. Hej. Og Olga står og spiser lidt slik. Og vi hygger bare. Smider tøjet, for jeg har skiftet til hyggetøj. Det er kun de seje, der sover. 3, 2, 1. Ud til slikpik. Vi har fået fri for lang tid siden, nu sidder vi bare hygger og drikker. Hvad er det, du har i hånden? Det er saft, det her. Det er faktisk kondi. Ja. Jeg vil også spille harmonika. Og det der ved vi ikke, hvem der har drukket. Vi er færdige med gennemspilning, så vi får også lige en lille sandwich. Man må ikke snakke med mad i munden. Vi får også lige en falafel sandwich, som har en rigtig god krumme. Og de har lige puttet lidt ekstra spidskommen i, og det er rigtig dejligt. Så vi er glade. Vi glæder os vildt meget til at gøre rent nu. Three weeks later. Hej og velkommen til påsken. Nu er vi endelig startet, og vi glæder os så meget til at være her i 9 dage mere. Der er 9 dage til premiere. Det er vores første sådan hele dag. Ja. Fra 10 til 10. Vi har allerede fået lidt voksenskilt ud. Lidt meget. Ja. Og solen skinner. Ja, og det skal den i påsken. Det føler mig, ellers er det igen. Ja. Og solen skinner altid på en vinder, så vi glæder os til den premiere. Velkommen til Galaxen. Har du savnet det? Ja. Har noget mellem tænderne? Ikke. Nej. Det er anden dag i påskeferien, og vi har en masse prøver. Oliver har ikke med til konfirmation, det var meget vigtigt. Okay, så de siger til os, at der er intet, der er vigtigere end påsken. Men Olivers konfirmation? Olivers konfirmation? Ja. Jeg er instruktørassistent. Jeg er meget voksen. Jeg plejer at stå på scenen, men nu har jeg valgt at trække mig, fordi der er nogle andre, der skal have shy. Og ellers så er det bare en god dag, fordi jeg er kommet. Hvordan er det at være med i Galaxen for første gang, Nalle? Det er rigtig dejligt. Mm-hmm. Det er rigtig hårdt. Jeg har fået med på den allerførste dag at få en nerve i klemme i min ryg. Skønt. Så det er bare dejligt. Så vi sidder og leger lidt her i sminken med Dittemusen. Det lærer man også noget nyt af hver dag. Lige krøllet mit hår. Og lige om lidt, så skal vi op og lave scene. Er du klar, Line? Vi
har det godt. Vi er trætte, men vi har det så godt, og vi hygger. Ja, skønt. Og også en lærte. Hvad har også lært? Sidste år var der en person, som fyldte 80% af bagom-videoen. Ja. Det er din søster. Flashback. Hej Ulle. Er det mig, der filmer nu igen? Du er seriøst den største Lindsay Louise, jeg nogensinde har mødt. End of flashback. Du er i gang med at fuldlætte din familie. Jeg er ikke 80%. Jeg er 100%. Hi guys. Hi guys. Whoop. I'm way too proud to be this stress. Hi guys. Oscar, go back. Go back, Oscar. I'm so gorgeous when I'm in focus. Hi guys. Hi guys. Nu flytter du dig. Ej, det er min blot. Det er mit fucking moment, det her. Jeg har tre scener. Men noget, der jeg kalder min nummer. Jeg er fucking glad, fordi I vil komme og følge mig. Du synes jo godt, du må stoppe videoen. Det skal jeg, elsker. Love you. Vi har lige spist aftensmad, og vi har været igennem første akt til sådan en lille gennemgrav. Og nu skal vi til at igennem anden akt. Det bliver også meget spændende. Og i morgen er der teknisk. Laksen. Love you inclusive. I'm an ally. I do support gay rights and gay wrongs. Er du klar til vi går i gang med din yndlingsscene nogensinde? Fucking klar. Du spørger mig. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig endnu mere. Jeg elsker sådan en kæmpe scene. Det er så fedt. Man får virkelig lov til bare at stå og tænke over alle mulige ting. Så har vi lavet gennemspilning, og folk er så glade, ikke også, Ida? Ej, kan du ikke også lige filme mig? Ej. Nej, hun var ikke glad. Det var hørende lys. Nej, film mig nu. The next day. Vi er på vej til Værløse, og vi skal synge bag og lave ensemblescener og gennemkrav. Har vi det godt i dag uden over på i går? Det lavede du ikke aftes? Det var for næste tapas, og det var rigtig mange film. Yesterday. Den gode ting i påsken, det er, at når man drikker to øl, så har man det godt, fordi man er så fucking træt efter 12 timer, hvor man har stået og sådan, let's get loud. Så to øl gør det. Lad være. Han er fyret som min bitch. Christian er fyret. I got the job. Og Ulle er bitch nummer dos. Vi skal komme til forestillingen, og vi har ikke prøvet det før. Men vi glæder os. Siger vi. Han er fødselsdag. Han er så ikke fødselsdag. Det er Jakob, der er fødselsdag. Jakob er fødselsdag af dig. Christian, og jeg spiller træner i den her. Og jeg spiller coach, så kan du spørge dig selv om hvem der er bedst. Fucking ligeglad. Jeg er meget talentfuld. Jeg synger bedre, danser bedre og spiller skuespil bedre end that bitch. Jeg vil bare gerne sige skål og tak for alt til alle derude. Jakob er fødselsdag. Hej. Han bliver 20. Der er Selle, hans kæreste. Ja. Og åbne det, hans andet skal. Din kæreste. Min kæreste. Din kæreste. Min kæreste. Ja, hvor er det dig. Nu skal jeg lige have lov. Ja, nu skal jeg lige have sit shine. Nej, Ulle. Lad ham være lige. Ulle, nej. Jeg nej, Selle. Nej, Selle. Selle. Early the next morning. I dag der har vi teknisk gennemgang, og vi har lavet hele første akt, så nu går vi i gang med anden akt, og vi laver Show Me The Meaning. Vi kan se herude, okay, vi skal se. Drengen står i fuldstændig mørke, og vi synger kor bagved. For the broken heart, it's hard to see.
In a crimson love so hard to believe. Walk with me and maybe night to the light. Spillet første akt. Og hende var godt. Nå, hvor gik det godt. Og vi er vildt gode. Og jeg har fået hjernerystelse. Og Ulle, hun kan ikke. Jeg kan ikke bevæge mig. Så det går super godt. Men I er fucking lækre. Det er det vigtigste, er det ikke det? Show me the meaning of being lonely. Is this the feeling I need to walk with? Det går så godt. Jeg har lært at være en lille mand. Han kontrollerer mine bryster. Ej, Ulle. Ej, det kan du ikke. Det her det er vores anden gennemspilning, og vi hygger os lige nu i anden akt. Vi hører Shut the Fuck Up, og vi hører Creep lige nu. Creep. We love Creep. Au, min livmor! No babies for you. Anyways, så men jeg skal hjælpe Line med et hurtigt quick change. Er sted med dig. Opening night. Hvilken dag er det i dag? Oh my god, jeg er så nervøs! Vi har lige været over og prep lokalet til party senere. Men vi klarede den. Hi guys. Og vi har seriøst fået den bedste oste med. Wow, farmhusbær. Skyldlar. Sponsoreret. Jeg troede, du havde meldt dig ud af festivalet. Ida, er du klar? Ida, please kom nu. Jo, men så får du den ikke. Premiere! Det var ikke engang rigtigt sagt, altså. Okay, Abe, Ida. Premiere! Er du klar til premieren? Ja! Yeah. Okay. Giv mig en premiere. Og vi er så spændte! Så spændt! Du skal nok klare det, Dalmussi. Nu er vi i gang lige om lidt. Det er lige nervøs. Men det er premieren. Det er premieren. Mm. One debt to society later. Det her, det er anden gang, vi optræder for et publikum. Det er altså ikke gang, Christian. Det er tredje gang. Okay, undskyld en general på. Nej, det er faktisk fire gange. Men anden gang er fucking kedeligt, for vi altså har en mega lang pause. Og vi ved ikke, det er da vildt dig. Der er ikke nogen store som fælles ensemble ting i anden akt. Vi hygger bare her til gengæld. Du bliver den største mobber af alle. Sig det igen. Nej, du mobber børn. Du kastede din trusser i hovedet på mig. Du elskede det. Nej. Jo, du gjorde. Nej, jeg blev faktisk paralyseret. Vi er i gang med nummer 3. Det er den tredje forestilling, og i dag skal vi optage. Meanwhile. If I was your boyfriend, never let you go. Dar, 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 dar. Hej. Hej, altså, jeg hedder Sofie Loma. Hvordan kan man filme sig selv også? Altså, hvad snakker du? Du kan vinde hun op. Nå, ja. Og jeg spiller Patty i Grease. Altså, det er ret varmt og langt over. The next day. Sådan. Nu filmer jeg. Hej. Hej. Smil. Der røg din tampon. Åh, nej. Ikke min tampon. Ja. Hej alle sammen. Velkommen tilbage om. Vi ligger og hygger. Jeg hygger mig overhovedet. Nej, du har det rigtig skidt. I dag har vi vores nummer 4 forestilling. Passer det? Altså ikke 4 tilbage, men nummer 4 i alt. Nummer 4 i alt. Vi har 3 tilbage. Og i går var faktisk den bedste forestilling. Syng en sang. I et liv med ja. I et tid på vej, der bliver liv til hver en øj. Julie, hun holder møde.
Nej. Jeg vil virkelig gerne være med til det rigtige møde. Sport! Jeg vil køre! Several song-filled hours later. Vi sidste forsøg nogensinde, vi har grædt helt vildt meget. Hvor mange gange har du grædt i dag, Salon? Kun en indtil videre, men det var kun fordi Oliver sagde nogle ting, der var... Er vi glade? Okay. Hvis du fik at vide, du havde en dag tilbage at leve i, hvad ville du så gøre? Hvad jeg ville gøre? Jeg tror, jeg vil hæve lidt penge på min firmakonto. Løb ned og shop den bil, jeg altid har tænkt på. Vink, når jeg så min nabo. Hallo, jo, bilen er ny og 24 tommer alu. Jeg vil have den pige, jeg elsker ved min side. Køre ud mod vandet og ikke til noget forgivet. Jeg vil ringe til gamle venner og kærester og fortælle dem, at de har gjort mig til den, jeg er. Kig mig i bagspejlet og sig, hey, det er godt nok. Sidde tilbage, vinduet ned og volume op. Jeg vil give en fuck, hvorfor jeg var her. Bare smil og nyde af det vejr. Jeg ville samle mine venner og familie op og køre videre ud mod vandet i en samlet flok. Så ville jeg tænke på, om jeg har givet nok igen til dem, der har givet mig så meget af dem. Jeg ville parkere bilen midt ud på vejen, og der skulle være musik, ja, min egen. Og alle ville smile og bounce med hinanden. Barbecue og kæmpe bål på stranden. Jeg ville sige til mine brødre, at jeg er stolt af dem, at de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af dem. Jeg... I dag er det sidste forestilling. Og nu er vi naive, og vi er snart færdige med andet akt, så nu er vi done om lidt. Du er okay, Christian? Men så skal vi have det sjovt. Om det bliver sådan invaderet af en monkey. Ja, lad os lige have det sjovt, altså. Skal det fucking sjovt? Dalle, hvad står du og drikker? Det er sejt. Du skal også. Vi har haft sidste forestilling, og alle kravede så mange fulde krav. Det er oprydningsdag. Ja, og vi ser sådan her ud. Det er rigtig hårdt. Vi har grædt hele dagen, og vi er ikke, og der var bare så siden. Ja, skal kigge mig lidt i spejlet, slå tiden lidt ihjel, forlader mit hjem med mit yndlingsgear på. De hvideste sneakser, kappen lidt på skrå. Jeg vil lade bilen stå og bare slender gennem KBH. Tænk over, jeg har noget.